Så sker det. Så skal vi afsted. Ah, velkommen til. Er du ikke nu ikke glad for, at vi er på is? Jo, jeg håber, det virker i hvert fald. Nej. Der er et vaskemærke. Starter det. Vil du tage den? Nej. Vil du ikke lave den? Er det ikke lidt tidligt, vi slår til, eller? Nej. Ja, præcis. Åh. Undskyld, jeg var skrækket dig. Okay. Det er fordi, du havde et vaskemærke, der stak op. Fordi okay. jeg kommer gående ind sammen med en kammerat, så ser jeg sådan to smukke piger. Ej. Og så er der sådan et grimt mærke, der stikker op, ikke? Og tænker, det var næsten synd. Nå, skal I ud og rejse lidt? Ja. Hvor skal I hen? Det skal være en smuttur til Berlin. Det skal jeg også så. Nej, det skal jeg ikke. Det kunne da være hyggeligt. Vi skal til Island. Hvad? Jeg skal til Island. Ja, hvilket Island så? Ja, ja. Okay. Skal vi ikke lige tage et glas? Egentlig helt ærligt. Derinde, når vi kommer på den anden side. Jeg har sådan et guldkort op til SAS Lounge, så kan vi få et glas champagne og lige... Jeg vil skide gerne høre om jeres tur. Jeg har bare gode fif til Berlin. Skal vi aftale det? Ja. Fedt, mand. Godt, så ses vi derop. Det gør vi. Dejligt, skønt, yes. Godt. Hej, hej. Okay. Det er lige sindssygt. Det virker hver gang. Det er for sindssygt. Ja, det er fantastisk. Ja, det er da vildt. Ja, det må jeg se. Ja, det har jeg sgu ikke set før, det der. Hvad laver du? Jeg stak lige dit vaskemærke ned. Hvad for noget? Dit vaskemærke stak lige op af buksen, og så trykker det lige ned. Jeg synes, du ser så sød. Hvorfor står du med hænderne nede i mine bukser? Du rører ved mine baller. Nej. Hvad fanden sker der? Nej, jeg tror, du misforstår. Jeg vil bare være høflig. Eller jeg vil være sød. Høflig? Du tog mig på røven, du havde hånden nede mellem mine baller. Ja, Kasper, forklar hende lige, hvad der er, jeg gjorde. Hvad der foregår? Jamen, hvem er du? Jeg lavede vaskemærket. Og hvorfor står du og tager mig på røven, da jeg står og prøver at tjekke ind? Der er ikke nogen, der tager dig på røven. Nej, nu rolig. Der er ikke nogen, der tager dig på røven. Der er ikke nogen, der tager mig på røven. Nej. Du stod og havde hænderne nede i min... Han stak fingeren op i røven på mig. Hvad? Nej. Jeg står her fuldstændig fredeligt. Er du klar over, at jeg bliver så forskrækket? Vi kommer ikke videre her. Er du sød at følge med den der vej? Kom bare.